Jeg er kommet herud for at høre lidt om alt muligt spændende af det, der rører sig inden for informatikverdenen lige nu. Noget af det, der interesserer mig meget lige nu, og som jeg arbejder med mine elever, er sådan noget machine learning. Og det er der flere af workshoppene eller foredragene her, der har vendt lidt omkring, så det har været meget spændende at få nogle nye inputs og nye idéer til det. Bare i forhold til det, jeg startede med at undervise i informatik i 2017, da det blev indført, så har verden jo ændret sig rigtig meget. Og de elever, vi modtog i 2017, kunne ikke nær det, som vores elever kan i dag. Altså, det er rigtig spændende at høre noget om, hvordan bliver vores elever så i fremtiden. Altså, hvad er det, vi skal regne med, at de kommer med af bagage. Altså et af de spørgsmål, som jeg synes var rigtig væsentligt, det er det her med, at gymnasielærerne oplever, at der er virkelig stor forskel på, og her taler jeg om alle de gymnasiale uddannelser, der er virkelig stor forskel på de elever, de får ind. Nogle af dem er enormt avancerede teknologisk. Det kan være noget, de har med hjemmefra, men nogle af dem har også gået på nogle skoler, hvor der er blevet arbejdet meget med digitale teknologier, og derfor kommer de og klædt godt på, mens andre kommer og har været på nogle skoler, hvor digitale teknologier ikke har været noget, man underviste i hvert fald i. Og dermed er der virkelig stor forskel, og man kunne tale om et A-hold og et B-hold. Jeg synes, det har været rigtig spændende. Jeg synes, det har været en rigtig god blanding af nogle ting, som jeg direkte kan tage med hjem og bruge til noget i min undervisning. Og så også nogle ting, som bare giver et rigtig godt udsyn. Jeg har til et foredrag tidligere om noget cybersikkerhed, som jeg synes var rigtig, rigtig interessant, og sådan kunne have nogle rigtige cases og høre lidt om, hvordan man gør i virkeligheden. Det synes jeg var rigtig interessant. Det har måske overrasket mig, hvor detaljeret nogle folk kan forklare tingene, uden at det egentlig bliver på et super højt niveau. Så jeg synes, vi har fået et ret godt indblik i mange forskellige teknologier og brancher og sektorer. Men det har ikke været sådan, at man bare tænkte, at det blev alt for nørdet eller for indspist. Jeg har forsøgt at give dem inspiration til at tænke på, at når man laver undervisningsforløb, så skal man ikke kun tænke på, hvordan kan man lære folk at programmere bedst eller noget lignende, men også skal tænke på, hvad er det for nogle historier, man putter ind i selve de opgaver, man laver. Og hvordan de historier, hvad de er inspireret af. Om de historier prøver at udfordre, hvad teknologi er. For eksempel til at folk kan innovere ved at tænke, at teknologi har noget med e-tekster at gøre, og blødt for eksempel. Eller om det er lavet med papir. Altså hvordan man kan bruge analog materialer til det digitale osv. Så jeg har forsøgt ligesom at udfordre dem til at tænke på, hvad for nogle historier kunne være interessant at arbejde med. Så det håber jeg har givet dem med.